Ground Zero, Lad of the Maids, Thea, Clara og Amanda. Jeg kan forresten godt lide lyden af vinter. Mørket og fornemmelsen af, at verden har lagt låg på. Men nu er det sensommer, som sagt. Den 11. september, og folk bliver stadig ramt af lyn for lyn. Er lige glade med årsdage for andre katastrofer og mennesker, der stadig sørger over mennesker, der døde. For 5 år siden, for 15, for 20, et lyn. Har nok i sig selv. Undgå at udgøre det højeste punkt i landskabet. Spil ikke fodbold, tennis, så ly i lavninger i landskabet og læg dig for eksempel på en regnfrakke. Lyv ikke. Jeg er altid bange for at miste dig. Tordenvejr gør mig nervøs. 1 sekund, 2 sekunder, 3 sekunder. Man kan kende en hund på dens ejer. En kærlighedssang på de vulgære frasinger. Syng med, syng ikke. Med at lade være. Med at gentage en løgn, til at du selv begynder at tro på den. Selv. Mine drømme er nervøse i det her uvejr. Jeg har tabt 3 ting på gulvet, og flækket en flis af min fortand, efter jeg drømte, at du var rejst hjem uden mig. Gør det ikke. Jeg drømmer om brændende huse. Jeg drømmer, at jeg selv er et brændende hus. Låg på, måske. Fordi jeg er på tv, har jeg set det igen. En flyver, der borer sin næse dybt ind i bygningen. Det øverste etager, der knitrer og brænder, og en brandmand, der råber, at der kun er et spørgsmål om tid, før hele lortet ramler sammen.